Velkommen til en lille screencast om, hvordan man lægger ting ind på Hold9K's wiki. Først så skal man lige logge sig ind, og hvis man ikke kan huske sit brugernavn, så står det meget praktisk som ens member-navn her. Og så kommer vi ind på min side. Jeg vil have lavet et nyt projekt her, så jeg skal have fået noget til her. Så jeg siger edit this page, og der kan man så mest praktisk kopiere ting her, og så rette i den, så behøver man ikke huske så mange koder. Min nye side skal hedde Magnetgab, og hvis jeg skriver det her, så vil der blive oprettet en side med titel Magnetgab, og der skal stå det der, her skal der stå det, der kommer til at stå på siden. Og for at undgå at jeg skal huske alle de her ting, så vil jeg lige kopiere lidt her. For at få oprettet en side, så skal jeg lige trykke preview, og så når jeg trykker på Magnetgab her, så siger den, at der ikke er en side. Og så skal jeg så trykke på create this page heroppe. Og så skal jeg sætte noget tekst ind her, der vil jeg så gå over i noget tekst, jeg har forberedt, og kopiere det ind. Og så skal det formateres. Hvis vi skulle have den her overskrift, så var der noget med, at der skulle sættes nogle lighedstegn her. Så vi prøver her. Og så lad os se, hvordan det ser ud. Preview. Det ser fint nok ud. Jeg vil så godt have et billede ind af et magnetgab, og det skal stå her. Og der vil jeg gå ind og kigge på, hvordan nu det var, det så ud før. Under medlemmer. Næshorn. Der vil jeg gå ind i demonstration af termoelektrisk effekt og sige edit this page for at finde ud af, hvordan billedet ser ud. Og der kan man så se, at der skal sådan nogle dobbeltklaver på. Vi tager lige den der copy, hopper tilbage igen, og så paster vi det ind her. Der er altså allerede kommet et billede, kan vi se, men det er ikke det billede, jeg vil have ind, så jeg skal have fundet det billede, jeg vil have. Men desværre selvfølgelig er det 3 megabyte, så jeg går ind i GIMP og åbner billedet og finder det her. Og det er så et par tusind, det er alt for meget. Så hvis jeg markerer det hele med Ctrl A, og så Shift T for, jeg skal måske have valgt billedet først. Shift T for at skalere, bevare længde bredde forhold. 600 pixels er meget godt, jeg kunne have 400 stort alligevel. Skalere det, så tænker den lidt, og så har vi billedet der. Vi skal ikke bruge alt det andet, så jeg klipper billedet og åbner en ny i samme størrelse som det jeg klippede, ved at sige Ctrl Shift Ctrl Shift V, og så har jeg det billede jeg gerne vil have, og det gemmer jeg så gemt som magnetgab. .jpg. I den nye version skal man eksportere i stedet for at gemme som filnavne. Og jeg eksporterer det og sælger 100%. Og så har jeg et billede her, som gerne skulle kunne findes og sættes ind på siden. Den der skal jeg ikke bruge. Så hvis jeg går herover igen, så har vi min side her, hvor jeg har et billede, jeg ikke vil have. Og normalt uploader man billeder her, og hvis jeg prøver det, så sker der ikke noget. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at det er fordi, at det skal kaldes noget. Den har alle de billeder, den synes, den skal bruge. Så nu prøver vi at skrive magnetgab. Og den hedder også magnetgab. Det her, det er navnet på filen. Og så laver jeg en mappe i mappen tågekammer, så det ikke kommer til at ligge i et rod. Og nu skulle den gerne kunne finde ud af, at jeg gerne vil have et billede. Det kan den så ikke. Så tager jeg den anden side og prøver at uploade det den vej. Det er ikke helt logisk, hvor man skal trykke henne, men det der er faktisk et link. Så hvis jeg trykker her, og så finder mit
billede under fysik, mappen, togkammer, og der skulle være en, der hedder magnetgab. Der. Nu er en anstændig størrelse. Så står der, at hvis jeg vil have et undernavn, undermappe, så skal jeg lige skrive magnetgab her. Og så et kolon imellem. Og når jeg så trykker upload, så burde den komme der. Så går jeg ind under togkammer her, og så går jeg ind under magnetgab. Så kan vi se, at der ligger en fin fil jeg kan bruge. Og hvis jeg så går tilbage til den anden side, magnetgab her, og kigger på mit preview, så står der forkert her, så jeg skal lige på ret magnetgab. Ja. Og se preview. Så kommer der et fint magnetgab der. Og så saver jeg den. Sådan der. Så kan man så file lidt på forskellige andre ting, sætte små billeder ind og så videre. Men det her princippet i at lave screencast. Jeg håber, det er noget, I kan bruge til noget. Jeg vil i hvert fald selv bruge det, når jeg skal lave nye sider, fordi jeg kan ikke huske fra gang til gang, hvordan man gør. Hej hej.